Spillet fortjener ikke engang en intro. Elden Warhammer! Jeg er virkelig tvunget til at kigge på det her. Men goddag. Nå. Det tog da også kun 3 minutter, snart 4 minutter det der. Men hej, du det. Jeg skal til at spille et spil, jeg har fået af en C og en, der hedder Fred 0068 eller sådan noget. Der er længe sammen beskrivelsen. Han gav mig CD-kine til det her. Nu skal jeg spille det. Det her er forresten en af de eneste måder, at jeg gider at spille nye spil på, som... Hvis I vil, absolut vil se, at jeg skal sidde og spille de spil, som I foreslår, så må I sende mig en CD-key eller noget. Jeg gider ikke købe dem. Men Frede, han vil godt nok ikke have, at jeg skulle... Det var ikke, fordi han direkte vil have, at jeg skulle spille det her. Han havde bare nogle CD-keys, som han havde liggende. Spurgte, om der var nogen, der var interesseret, så sagde jeg, at det Warhammer, der har jeg hørt så meget om. Så vi skulle prøve den. Men efter at se det der lort, der er skide kraftedeme, ikke? Hvor fanden kan jeg ikke spille 1080? Hvor gammel er det her lort? Hallo? Hvorfor er det nu i window mode? 800-600. Jeg vil have en only resolution. Hvorfor har det kun i window mode? Hvem lader den af? Accept. Hvorfor spillet lort? Mulle! Gå væk fra det der! Ej, jeg kan ikke lide spillet, jeg hader det. Jeg er nødt til at spille window mode. I 800-600! Hvorfor er pointen i at opleve 1080p, når spillet ikke engang tager det? Og så var der også en evighed om at load. For satan. Hvorfor har jeg en FPS på 958? Der står start mission. Fuck! Tutorial! Jeg vidste det ikke, var i nærheden af at være lige så fedt, som dem, så jeg godt sige. Åh. Simply move the mouse pointer to the edge of the screen. Do this now. Jeg har allerede gjort det! Fuck, hvor er jeg god. Jeg vinder allerede. Jeg vil ikke så spille det her. Tusind tak for spillet, Fred. Excellent. Anytime you want to refer to the objective. To unlock the best achievement in live, quit the game. Så jeg skal bare blive her. Yes, my lord. Fandme ikke kalder mig en lord, ikke? Folk, der elsker de her spil her, skal skyde sig selv. Jamen, så byg dig. The listening post fortifies your hold of a strategic point. Increasing the requisition rate of going. Select your servitor and build a plasma generator. Man kan ikke engang escape det her! Pis! Soda, hold op! Yes, lord. Yes, lord. Yes, lord. I shall obey. Yes, lord. Yes. I exist to serve. Yes, lord. I exist to serve. I exist to serve. Yes, yes, yes. Yes, lord. Yes, my lord. Yes, lord. As you wish. I shall obey. Byg den der, din fucker! Folk, der siger sådan noget her, det minder om et spil som Age of Empires og Red Alert-spil. Nej. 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 Fordi de andre spil, de er faktisk sjove. Det her, det er så langtrukken. Og tutorial, det er så langsomt og kedeligt og tungt i det. Hold kæft. Hvor er det? Fuck, går nederen. Nej. Hvor er det her nederen? Space Marine squads are your all-purpose fighting force. They are powerful and resilient and
with research can be upgraded to counter almost any. Og det er det mest spændende der er sket i hele videoen. De skulle sejne nok, men all units and vehicles have a health rating. Health is represented by the small green bar underneath each squad or vehicle. Remember, a squad. Det havde jeg ikke regnet ud. Jeg sidder bare og hænger. You can reinforce to bring your squad back to full. Jeg kunne filme 17 minutter. Remember that when a unit with a heavy weapon dies, you lose that weapon from the squad. Siger du det? Hvorfor skal jeg ikke tage sig? Kæft. Det kan godt være, at du ikke går ud af spillet ved at trykke på escape, men du kan lukke munden på ham spasseren, der hele tiden sidder og snakker. Hvad er det for noget, man? Fuck, man. Er den minutter kun? Ej. Fedt, du kan ikke sige din endelige mening om spillet, før du prøvede det. Du bare sat dig for i starten af Warhammer lort. Ja. Yeah. Why do you need proof? Warhammer er bygget på lort. Der er ikke et af dem, der er fedt. Hvorfor skulle det her? Game of the Year Edition. Lige. Hvad er bedre end alle de andre? Jeg minder fuldstændig om hinanden. Hvad fanden var det, jeg skulle? Hvorfor skriver de ikke længere, hvordan man skal her? Det er angrebet. Hvorfor kan jeg ikke bare slås? Hvad er der blevet af gode gamle FPS-spil? Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Du kan også bare have lidt efter. Jeg filmer 20 minutter. Det er muligvis den korteste video, jeg nogensinde har lavet. Please fortæl mig, hvorfor spillet er så fedt. Strategisk set. For det er jo strategispil. Det er det sjoveste, der er sket i al den tid her med spillet. Og det var ikke engang spillet, der var sjovt. Det var mig. Kan jeg ikke lukke den ned? Alle F4 her, det er virkelig det, jeg skal trykke på for at gå ud af det. Der er ikke engang nedlukningsprogram derinde. Nej, når først du er inde i det, er du vores til evig tid. Jeg keder dig, Fred. Og kæft, det lortespil. Jeg brød. Godt scene. Fucking fedt. Spillet. Nå. Der må sgu det egentlig også have aftensmad nu.